Hej, mit navn er Martin Brygmann. Jeg er skuespiller, komponist, sanger, danser, dansker. Jeg skal give dig, skal jeg. En knuselsker, hinsides alt begær. Det er mig. Martin, hvornår holder du din kæft og træner? Jeg holder sjældent min kæft, men altid holder jeg den, når jeg træner. Er der på noget tidspunkt, eller det går jeg ud fra, der er, hvor du sådan virkelig føler dig som Superman? Altså når du træner? Ja. Faktisk efter alle øvelser, jeg har lavet. Hvis jeg har lavet dem godt, tilfredsstillende, hvis jeg har lavet de gange, jeg skal, ligesom ikke 10, men op på 10, så går jeg herinde rundt, så skyder jeg brystet frem, og så går jeg faktisk lige sådan her og kigger rundt på de andre mænd. Helt til lige sådan her, okay, den er i skabet. Det er noget, alle mænd gør, har jeg lagt mærke til. Ja. Det er noget, kvinder aldrig gør. Hvordan reagerer kvinder egentlig bagefter? Har du lagt mærke til det? Når jeg går herinde rundt, og de kigger på mig, så bliver de sådan helt bløde i knæene og sådan, elsker mig enormt meget. Apropos det her med Superman, ja. Er der en yndlingsøvelse, at du gerne vil vise os? Eller jeg tænker, har du en yndlingsøvelse? Ja, det er der, hvis du lige vender rumpetten til. Ej, den tager vi ikke. Nej, det synes jeg ikke her. Det bliver efterbadet. Jeg har en øvelse med den her. Ja. Nej, det var helt det var en bold, der var. Det er utroligt, hvad man kan i dag. Prøv at høre, man lægger sig sådan lige ned på ryggen. Ja. Strækker benene op, sådan der. Og så strækker du simpelthen. Først så skyder du den her op. Ja. Altså selve understedet. Ja. Armen ud til siden, for ligesom at finde din balance. Ja. Så trækker du op. Bliver der op et stykke tid, og så ned igen. Du kan mærke, det er lovende. Det er så godt. Så kører du. Det er en god øvelse, det er min yndlingsøvelse. Er du klar på at vise folk, hvor mange push-ups du kan tage? Ja. Jeg ved ikke selv, hvor mange jeg kan tage. Det bliver spændende. Jeg tror, jeg kan tage en del. Eller hvad?